Så skal der læses nogle kommentarer. Hvor er du nuttet, Niklas? Nå, god video. Mega god video. De er så søde. Fuck, hvor er det klart, du drikker dit eget tis. Hvad? Tis. Drik dit eget tis. Okay. Nå, bare det. Det var bare for sjovt, det der ikke, altså. Jeg tænker ikke, at du tror, at jeg drikker mit eget tis, så klar jeg jo slet ikke, mand. Hvad står der ellers? Hvorfor drikker du mere tis? Ej, fy for helvede, drak du dit eget tis? Drak du virkelig tis? Fuck. Men altså, så længe at de kun tror, jeg har drukket med eget tis, altså, der er jo ikke, jeg har jo ikke gjort andet klamt. Det er jo, hvis nu havde jeg gjort en masse andre klamme ting på min kanal, så kan det være, at du har forståeligt nok, for det synes jeg var. Fuck. Jeg har jogget i en lort, samlet den op og bidt i den. Jeg er jo ulækker. Nå, okay. Der er ikke nogen, der har lagt mærke til, at jeg spiser min egen lort. Du spiser din egen lort, hvor er det ulækker. Hvor har du fået den lort fra? Jeg kan jo bare svare på alle kommentarerne. Hvor mange er der? Der er mange. Okay, ikke panik. Folk tror ikke du er eller jo, folk tror faktisk du er rigtig ulækker. Jeg er ulækker. Hvordan kan jeg nogensinde se mig selv i spejlet igen, når alle bare synes jeg er ulækker? Alle ser mig som et svin. Fuck. Det skal nok gå. Du har jo ikke gjort det, vel? Du har ikke gjort noget. Du har ikke drukket dit eget tis. Men det ved de jo ikke. De ved jo ikke, at du ikke har drukket dit eget tis, så de synes, du er et svin. De synes, du er klam. De synes, du er klam. Og måske er det ret. Måske er du bare ulækker. Et ulækkert svin. Du er klam. Hvad? Jeg er hjælpefeen. Jeg rejser rundt til både unge og gamle mennesker og hjælper dem med deres problemer. Jeg har altså aldrig hørt om dig. Har du aldrig hørt om mig? Nej. Er du helt sikker? Ja. Men jeg har stadig et forslag, der måske kan hjælpe dig. Har du? Sig det endelig. Sig det. Please, sig det. Du skal sprede budskabet på et sted, som alle bruger nu til dags. Som hvad? Nettet. Hvad er det nu, I mennesker, I har overalt på nettet? Videoer af nuttede katte? Nej, det er et tegn. Et tegn, du også kan lave med hænderne. Thumbs up? Nej, ikke det. Hashtag? Ja, nemlig. Du kunne lave et hashtag, som hedder hashtag Bonis gebis har ikke rørt ved tis. Nej, ikke Boni. Hashtag Bonis gebis har ikke rørt ved tis. Men det er faktisk en ret god idé. Men nu må jeg forlade dig. Nej, vent. Farvel, Boni. Nej, vent. Det var bare en drøm. Nu har jeg virkelig brug for afstress. Jeg har det. Ej, altså.
Guldborg? Hvad fanden? Hej Guldborg, hvad så? Hvad så, Niklas? Jeg har lige set din der Niklas 2, og vil bare lige sige, det er mega klamt, du drikker tis. Jeg drak ikke mit tis, det var bare for sjov, du var bare... Yeah, right, god joke. Nå, men du må hygge dig. Jamen, jeg drak altså ikke mit eget tis. Nej, vent. Nej. Fuck. Nej. Brug gerne det der hashtag på de sociale medier. Hele verden skal vide, at jeg ikke er så klam. Det er fandme en god lort det her. Hashtag Bonaiskebis har ikke rødt ved tis.